Yes, jeg vil gerne snakke om vores forsøg eddikesyre i husholdningseddike, som er et forsøg, hvor vi vil ved hjælp af en syrebasiscitrering vil finde eddikesyre opløsningen i masser procent af eddike. Og vi ved fra varedeklarationen på den eddike, vi har brugt, at vi har cirka 5% eddikesyre i. Og den her syrebasiscitrering, det har vi gjort, hvor vi starter med at tage 10 ml eddike, og så fortynder vi den, så vi putter den i et 100 ml bærglas, og så fylder vi resten af bærglasset om med demineraliseret vand. Og så tager vi 25 ml af den nye opløsning, og så titrerer vi den. Og det gør vi ved hjælp af natriumhydroxid, ved 0,1 molær natriumhydroxid. Og vi har så fået vores gennemsnit af de to målinger, vi har lavet, at vi har et overslag på omkring 20,25 ml natriumhydroxid. Og vi har brugt phenolphthalein til vores forsøg til at måle overslagspunktet, som er omkring 8,2 til 10. Og det er også meget vigtigt at nævne, at her har jeg skrevet reaktionsskemaet op, at vores hydroxid og vores eddikesyre, de reagerer 1 til 1. Og ja, produktet af det er så noget etanolat og vand. Ja, og så har vi så natrium, som er en tilskuerion. Men det her det er meget vigtigt, fordi når vi så finder stofmængden af natriumhydroxiden, som jeg vil gøre, så kan vi ud fra det fra vide, at de reagerer 1 til 1, og så kan vi så også finde stofmængden af eddikesyren. Men som sagt, så har vi vores volumen af natriumhydroxid, som vi fik til at være de der 20,025, men det er så milliliter, som jeg så vil regne om til liter, som er 0,025 liter af natriumhydroxiden. Og så vil jeg så regne stofmængden af vores natriumhydroxid. Og til det, der vil jeg bruge vores formel, som hedder N er lige med C over V. Fordi vi kender nemlig V af vores af natriumhydroxiden, og vi kender også vores koncentration af natriumhydroxiden, som er de 0,1 molær. Så vi siger stofmængden af vores natriumhydroxid, som er det her 0,02025 liter, ganget med vores 0,1 molær natriumhydroxid, og det giver så 0,02025 mol. Og så ved hjælp af det, så kan vi regne koncentrationen ud, eller stofmængden ud af vores eddikesyre. Så vi tager det her, vores mol af natriumhydroxiden, der ved, det reagerer 1 til 1. Og så dividerer vi så med vores volumen af opløsningen. Delt med de 25 ml, som så er i liter her, vi har brugt til træning. Og så lige ganger vi også med 10 her, fordi vi har, det vælger jeg at gøre nu, fordi vi har lavet en 1-10 opløsning af eddikesyren, som vi skal bruge for at kunne finde stofmængden. Og det får jeg så til at være 0,81. Og det er så mol. Yes. Og så ud fra det, så har vi jo så resultatet i mol her, og så kan vi finde molarmassen af eddikesyre. Og den har jeg fået til at være, eller har opslået til at være 60,05, som er molarmassen af eddikesyre, og så kan vi gange de her 0,81
sammen med 60,05. Og så får vi så et resultat, der hedder 48,64. Og det var så mange gram per liter natriumhydroxid eller eddikesyre, der var i vores 1 liter opløsning. Eller ikke vores 1 liter opløsning, men hvis der var en 1 liter. Og det kan vi så bruge til at regne masseprocenten ud af vores eddikesyre. Så vi tager vores 48,64 her, og så dividerer vi det med 1000 for at finde for 1 ml. 64. Dividerer med 1000 for at finde for 1 ml. Og så for at få resultatet i procent, så ganger vi med 100. Og så får vi så et resultat, der hedder 4,864%. Og det er så den masseprocent eddikesyre, der er i en 1 liter opløsning af eddike. Og det passer meget godt med vores det der står på varedeklarationen på eddike.